Velkommen til Kunstkalenderen. Ideen med Kunstkalenderen er at gå på opdagelse, undersøgelse, gå på jagt, zoome ind, stoppe op og kigge på detaljernes betydning for helheden. Helt konkret har jeg gjort det, at jeg har taget et maleri og skåret det i stykker. Delt det op i 24 små afsnit, hvor jeg hver gang kigger på nye detaljer i og omkring maleriet, og selvfølgelig også omkring kunstneren.